For der er jo ikke noget personale i Danmark, der er uddannet til at redde os ud over os selv. Jeg hedder Jimmy, og til daglig arbejder jeg som erhvervsklatrer, hvor vi udfører mange forskellige opgaver i reb. Blandt andet vasker vi lighthouse. Mange tænker, at det er et farligt erhverv. Og mange har en eller anden form for højdeskræk og tænker, at det er jo helt vanvittigt at hænge derude. Men det er meget, meget, meget sikkert. Man er jo nødt til at stole på sit udstyr. Jamen altså, der er jo en god udsigt, men man vender sig til det. Altså, det bliver jo også hverdag. Men den er jo bare lidt højere end alle andre. Jeg er aldrig nervøs, når jeg tager på arbejde. Sikke en dejlig dag i dag. Der er tit folk, der sådan tager billeder af os, men langt de fleste, de smiler og griner og hilser på os. Vinduesvask er ikke det sjoveste arbejde. Det behøver I nok ikke at tage med, men...